fiskekoloni. Vi er lige ude på et stræk her i de her bølger i 48 timer. Men inden vi snakker mere om corona, så lad os lige sige hej, eller hej igen, til Isabella. Sidst vi besøgte hende og familien, sad de fast i Danmark, og det var lidt nederen. Da vi sad rundt i Danmark, føltes det bare som en sommerferie med lektier. Men nu er de endelig kommet lidt længere. Jeg er lige ude at stå på paddleboard. Vi er i Portugal. Lige ude på Porto. Isabella, hun er 10 år, og sammen med sin mor, far og lillebror, skal hun bruge 5 år på at sejle hele jorden rundt. De planlagde deres tur, inden der kom corona. Men alt er jo en lille smule anderledes nu. Det er ikke lige sådan, som jeg havde forventet at rejse rundt i en verden med corona. Der kan være ret forskellige regler i landene, de sejler til. Men nogle steder gælder der de samme som herhjemme. En af coronatingene her i Portugal, det er, at man skal have maske på her i togene. Det tror jeg også, man skal hjem i Danmark. Lige nu i et stort indkøbscenter på vej hen for at få noget mad. Når man sidder på en restaurant, så skal man ikke have mundbind på. Men når man går, lige så snart man rejser sig op, så skal man tage på. Og så har corona også helt slettet nogle ellers ret grinerende ting på listen over oplevelser, som de skulle have haft. Det er også lidt træls, at corona lavede vores planer. Fordi ellers skulle vi have været i Heide Park, Disneyland, alle mulige andre steder, der var rigtig sjovt. Til gengæld har Isabella oplevet en vaskeægte coronademonstration i Holland. Og den foregik ude på vandet. Vi er lidt ude for Amsterdam, og mange af de her både plejer sig med turister. De går på en kurs, hvis de ikke kan hjælpe snart med penge. Og regeringen bliver virkelig nødt til at hjælpe dem, og de har ikke råd til deres både. Heldigvis fylder corona langt fra det hele. Og hun har oplevet mange fede ting, siden vi så hende sidst. For eksempel set seje dyr. Vi har set vildt mange delfiner, rigtige delfiner i dag. Hun er begyndt at lære lidt fransk. Bonjour, det betyder hej. Comment ça va? Det har jeg lært fra Gurti Gris. Og så har hun været i vandet rigtig mange gange. Og hvis solen går væk, så kalder hun på den. Sol, kom igen, for du er vores bedste ven. Så hun kan bade noget mere. Kom så, Isabella, kom så. Så selvom Isabella stadig savner sine venner hjemme i Danmark, jeg skriver til dem på Instagram, så glæder hun sig pænt meget til næste del af turen. Og det kan man faktisk godt forstå. Det næste sted, vi skal hen, det er til Karibien, hvor vi skal snorkle, dykke. Jeg tror, jeg skal dykke med lidt hajer og svømme rundt.